Hans Reitzel forlag præsenterer bogen Psykologi i skolen. Hvad virker? Bogen er redigeret af Carsten Bendixen og Henrik Fischer. Henrik Fischer, hvad er det særlige ved den her bog? Det særlige ved den her bog, det er, at den fokuserer sådan meget klart på de væsentlige opgaver, som en lærer skal løse i skolen. Altså, der sker jo rigtig mange ting i skolen i dag, og det læser vi tit om. Det er vigtigt, at læreren på en eller anden måde får en indsigt i, eller får nogle større handlemuligheder i forbindelse med de her komplekse situationer. Det mener vi, at den her bog bidrager til. Denne bog inviterer læseren direkte ind i folkeskolens praksis. Hvert enkelt kapitel indledes med en konkret hændelse, situation, hvor lærerens professionelle handlekompetence udfordres. Kapitlerne perspektiverer situationerne ved hjælp af psykologiske begreber og teorier, og afslutningsvis gives der en række bud på, hvordan man eventuelt og muligvis kan løse de problemer, som der skitseres i bogen. Hvem henvender bogen sig til? Den primære målgruppe er lærerstuderende. Bogen er tænkt som en lærerbog, der skal forberede til professionen. Den henvender sig til lærerstuderende, som skal ud i folkeskolen, og som tit råber på bøger, som på en eller anden måde så den kan være handleanvisende. Den kan også bruges til nye lærere, som synes, det er svært at være derude, og svært at forstå og handle i de der komplekse situationer. Og ældre lærere kunne jo sikkert også med glæde læse den. Hvad lærer man helt konkret af den her bog? Man lærer først og fremmest at forberede sig til det lærerarbejde. Man lærer at knytte teori og praksis på en hensigtsmæssig måde, sådan så professionen allerede i læreruddannelsen bliver tydelig for den lærerstuderende, og sådan at psykologien bliver brugt og anvendt på en hensigtsmæssig måde i forhold til den uddannelse, man tager. Jeg synes, man lærer, at den adfærd, man som lærer ser i skolen hos børn eller hos eleverne, den er meget sammensat, og den kan forstås på mange måder. Og der er ikke kun én måde at gøre tingene på, men den kan have mulighed for, at man kan finde sin egen måde at gøre det på, når man har fordybet sig i de her kapitler. Hvad er baggrunden for bogens tilblivelse? Der er en lang række undersøgelser, der viser, at nyuddannede lærere har svært ved at håndtere de mange krav, der stilles til at være lærer i folkeskolen i dag. En aktuel undersøgelse viser, at en tredjedel af alle nyuddannede lærere synes, det er langt sværere at være lærer, end de havde regnet med. Oprindeligt blev vi inviteret ind for at lave en grundbog, sådan en af de lidt klassiske, tykke sådan bøger med mange af de ældre teorier i. Og det er vores erfaring, at det er ikke den, de studerende sådan, er mest optaget af. De studerende er mest optaget af at læse noget, som på en eller anden måde passer til de sammenhæng, de oplever under studiet, når de er i praktik, og som de ved, at lærere senere hen i livet støder ind i. Og der mener vi, at ved at læse de her kapitler og ved at få drøftet dem, at man så får de her handlemuligheder. En række af de problemer, nyuddannede lærere har svært ved at håndtere, er problemer, der har at gøre med konflikter, samvær og samspil. Det er de tematikker, vi tager op i bogen. Og derfor tænker vi, at den bog i høj grad skal hjælpe den lærerstuderende til at forberede sig på den kommende profession. Kan man se bogen som et arbejdsredskab? Det synes jeg godt, man kan. Altså, den giver nogle klare handleanvisninger på de her væsentlige eller vanskelige situationer, som vi tit hører omtalt. Men den giver ikke sandheden. Det er ikke en kogebog, men den giver nogle muligheder for at handle. Den giver anledning til, at man kan drøfte det her på læreruddannelsen eller på lærerværelserne, og måske få nogle nye knive i skuffen. Vi synes bestemt, man kan se den her bog som et arbejdsredskab. Et arbejdsredskab, der klæder læreren på til at blive i stand til at løse pædagogisk-psykologiske læreropgaver, som der i stigende grad stilles krav til, når man skal være lærer i den moderne skole, med de omfattende og komplekse krav, der stilles til lærerarbejdet i dag. Hvorfor skal man købe denne bog frem for lignende bøger på markedet? Jeg synes, man skal læse den, fordi bogen har kant. Altså, den er præcis, den er fokuseret, og den indfanger nogle væsentlige temaer. Den lægger sig op af de indholdsområder, som studerende beskæftiger sig med på læreruddannelsen, og som jo også meget gerne skulle være de indholdsområder, som lærere beskæftiger sig med senere hen, når de kommer ud i skolen. Det er en bog, som primært handler om, hvordan man kan bruge psykologien i folkeskolen, i lærerarbejdet, mere end det er en bog om psykologi. Hvis man interesserer sig for,
hvordan man kan arbejde professionelt i folkeskolen ved hjælp af psykologiske begreber og også viden om, hvad der virker, så er det en bog, som vi kan anbefale, frem for bøger, der handler om psykologiske problematikker og teoretiske problemstillinger i et lukket perspektiv.